Et særligt tema i kampen også, det er vel, at Nicky Bilio skal spille for første gang, siden han lavede lidt af et stunt i Stige. Denne Nicky Bille. Denne Nicky Bille, som er jo det, man med fransk udtryk kalder en enfant terrible. Det er vel en spraglede fugl. En spraglede fugl, et uartigt barn, man ikke kan nå. Ja. Men som Richard Møller sagde i gamle dage, det er jo ofte dem, der volder modstanderen mest besvær. Det er dem, man ikke selv kan styre. Men det er jo vel sådan en, der også pynter lidt eller giver lidt farve i livet over i Esbjerg, som ja, nu er det jo forbudt at kalde det fiskerbyen mere, og der stinker af fisk, der stinker i hvert fald af penge og alt det der, ikke? Men det er jo ikke en type, de sådan opdrager flest af på de kanter, så det er vel også derfor, at de har hentet lidt underholdningseffekt. Men han har jo ikke scoret mål nok endnu. Nej, og han scorede jo ikke engang i pokalkampen mod Stige, og det bekom ham ikke vel, og så gik det vel ud over nogle tilskuere deroppe noget snavs efter. Til gengæld hittede han viralt, som det hedder i dag, på Fyns.dk, og hvad ved jeg. Ja, så. Men det valgte han jo selv, for han forlod selv kampen, og det er jo sådan noget, der giver ballade. Og så. Altså, de fleste af Stige-tilskuerne, de har ikke oplevet noget lignende. De er jo vant til, at folk bliver på banen, uanset hvad der bliver råbt til dem. Ja.